forlade båden nu, og om kvarter en halv time, så skal 160 kilo bagage ind på land. Nu venter vi. Ja, vi gør så. Venter på hvad? Perfekt, ja. Perfekt. Så skal vi gå afsted, hva'? Så er det game over. Eller game on, vil jeg nok hellere sige. Der kan ligge sådan noget silent music behind. Oh, det er punktet. Every cat is built for standing on the kill. Nu sidder vi og venter, og der er milliarder af bagage. I side med dem. Jamen, Jeg tror, vi skal tage hvor meget bussen. plads er der bag sædet? It was at Horizon, right? Horizon Zero? I think so. Nu hvor man sidder i Filippinerne, så sidder man sådan her nogle gange. Man sidder uden sele. Vi er sikre på, at vi fik det hele. Alt blev taget overfra. Ligger bare heromme. Hej og velkommen til den her video. Jeg er Mias mor. Nu skal I høre nogle hemmeligheder om Mia. Da Mia var lille, så pillede hun bussemænder og satte dem af på sin seng. Det er rigtigt. Andreas gjorde det også. Det er rigtigt. Nej, hun har altid bare givet Andreas skyld. Andreas gjorde det nemlig slet ikke. Det var Mia det hele. Ja. Så stod hun op ved siden af mig en dag, kiggede op på mig og begyndte at trykke. Hun sked i bukserne lige ved siden af mig. Toilettet var 2 meter væk, og hun sked i bukserne lige ved siden af mig. Ja, pænt ulækkert. Jeg ville være så pinlig, hvis det var mig, der var Mia. Men det er det heldigvis ikke. Nå, men Mia hun ligger her lige nu. Søsyg, eller det er jo ikke søsyg, køresyg er det jo nu. Hun trænger til noget at spise. Jeg tror også, at hun havde lidt dårlig mave. Så er det lige deroppe. Der er den nemlig. Horizon. Og jeg håber virkelig, det skal være højt oppe. Jeg håber, vi skal have den nederst. Det skal vi ikke bænde så langt til på et bag. Så blive pænt skuffet. Ej, jeg vil bare virkelig gerne sådan være Til sidst vi var der, helt var det jo højt over. Kan man se mennesker? Kan vi se Manuel? Ej, jeg kan se Manuel står herinde. Ej, ja. Ej, ja, der står han. Står og vinker. Står han der. Det her, Mia. I really hope. It's all alive here. Prøv at se, hvad jeg kan. Jeg vil sige 2 tænder, prøv at se, hvad jeg gerne vil gøre det. Jeg tror, du er en kanin. Er du glad, far? Fordi den er fuld opladet. Det er fordi, vi har kun én lader. De andre, det er sådan filippinske slik. Men jeg har fuld opladet min Computer. det er ret optur. Vi sidder for pizza her. Vi har fået lidt Pepsi her. Ej, mor! Jeg fik det med på video. Det er cola, undskyld. Det var slet ikke. Det kom bare. Okay. Men vi har fået, og så har vi købt dem her. Og hov. Det skulle være sådan garlic parmesan bites. Men prøv at se her. Og det Ej, hvad er simpelthen bare Det er brød. et stykke brød. Men nu Det lader smager ikke engang af parmesan eller hvidløg. vi lavede, Pizzabrød. altså nu snakker vi lige om, hvis det bare havde været ost indeni, men der bare blev trukket. Altså. Det er godt. Vi er på vej hen i Ariel Center. Jeg får lidt papaya, fordi vi var ret sultne. Men jeg tænker, at jeg vil filme bare lidt. Ej, jeg glemmer stadig den bøv, som jeg slog i går, mor. Mor, du er lidt sur over, at der var en dame derinde, der stod og lukkede døren. Det var fordi, vi står og venter, og så åbner døren, og vi når nærmest næsten ikke at løbe ind i elevatoren, inden hun har trykket på, at den skal lukke, fordi det skal gå stærkt. Ja. Og når man har sådan en langsom en med som lille, så var. Så er vi inde i H&M. Nu er vi på McDonald's, og så venter vi på, at vi får vores mad. Det bliver mega lækkert. Gud, jeg har fået indsat på. Vi er kommet tilbage, og mig og min mor har fået klippet vores hår. Jeg har fået klippet sådan lidt etager. Og det koster sådan 36 kroner.
Vi er nu i gang med at vente på vores taxa, og vi har rigtig meget bagage. Og du har den der. Og den her gang skal du ikke ødelægge bilen. Jeg tror altså også, at jeg vil være træt at være derhen. Sunglasses. I think I left them here. Yeah. Du kan da være med at lege Superman. Du holdt den ikke ude. Jo. Fuck. Bare fordi jeg vil forskrække Mia. Men det lykkedes at forskrække mig. Især når det der faldt ned. Så står vi og venter ved køen. Nej, der kan altså godt lige være kravlet en lille dyr ind her, Annie. Se til. Jeg ved det godt. Hernede har vi Lego. Så det må ikke gå hold på. Men så har vi noget andet. Så skal vi igennem security. Vi sidder her og venter på, at vi skal borte. Og vi har købt lidt ting, som de her slikkepinde. Og jeg har helt blå læber, fordi jeg prøvede at spise sådan dem her. Jeg mente, de skulle være mega sure, men de er bare overhovedet ikke sure. Andreas, du har bestilt pomfritter. Det er jo også ser sådan noget godt. Andreas, jeg tror, der er noget. Prøv at se, et fly lander, et fly lander. Så forlader vi Filippinerne. Så er vi flyet. Hold the shoulder strap to fasten your seatbelt. Så er vi på vej til at lande. Nej, Andreas. Så lander vi snart, ikke Andreas? Ja. Tag et billede der. Så er vi i Singapore Lufthavn. Vi vil ikke komme af flyet. Andreas, han vil gerne lige om at gå på den her. Ej, men er faktisk hurtig. Skal vi løbe tilbage? Wow. Når mor ikke er her, så spiser vi selvfølgelig rigtig meget slik. Så har vi lige fået en kaffemaskine. Er min kaffe kommet, eller hvad? Lige om lidt, tror jeg. Lidt. Men jeg siger bare. Så har vi lige fået sådan lidt her, og du har fået en kaffe, mor. Ja. Og du har taget noget mælk med fra flyet, Ja, det som har du jeg, så puttede jeg i. tog bare en kaffe. Kaffe, helt sort kaffe. Og så tog jeg alt min mælk ned i, men jeg blev også snydt for kaffe i flyet, fordi da jeg ville have kaffe, så var sikkerhedsselen aktiveret. Og det betyder bare, at man ikke må få kaffe. Nu er vi nået frem i Athen Lufthavn, og så skal vi et eller andet sted hen. Hvor skal vi hen? Vi skal ud til vores autocamper. Vi bliver hentet i. Er det 7 dage? 7 dage med autocamper. Det bliver rigtig hyggeligt. Vi har stået og ventet i 10 minutter nu. Der kommer ikke noget. Men må snart der ikke kommer noget, tænker jeg. Så skal vi i IKEA for at købe hovedpuder og spise. Vi er så trætte. Men vi kom frem, og vi har lavet den her autocamper. Nej, det er fandme fedt. Meget hyggeligt herinde. Ja, det er godt, skat. Jeg smider lige alt det her heroppe. Kom her, skat. Okay. Nu? Vil du gerne ud nu, Andreas? Okay. Kom. Vi har fået gifler, og vi har altid fået dem, der kommer med på båden til at hente dem. Nu har vi fundet dem, men de koster 25 kroner per styk. Lidt irriterende.
kører 50.